naturen. Men der dannes jo også skyer ude over verdenshavene. Skyer, der er dannet på partikler. De partikler kan godt være havsalt for eksempel, men det kan altså ikke forklare alle de skyer, der bliver dannet ude på verdenshavene. Så hvor stammer alle de andre partikler fra? Det har den danske klimaforsker Henrik Svensmark et bud på. Og jeg er heldig, fordi han er lige kommet hjem fra CERN, hvor han ellers er nede og efterprøve sine teorier. CERN, det er det europæiske center for partikelfysik. Kort sagt, så går Svensmarks teori ud på, at skyerne de dannes på partikler, som er dannet via den kosmiske stråling. Og det vil sige, jo mindre kosmisk stråling, jo færre partikler og jo færre skyer. Og jo færre skyer der er, jo varmere bliver det. Det vil sige, at vejret herhjemme styres af rummet. Den kosmiske stråling har altid været der. Den giver sig til kende i et tågekammer. Men hvor kommer den egentlig fra? Altså hvis vi forestiller os, at vi har stjerner i det interstellare rum her. Vi har nogle stjerner i vores mælkevej. Så sker der det en gang imellem, så sådan en enkelt stjerne, hvis den er stor og så strækkeligt tung, så kan den ende sit liv i sådan en supernova-eksplosion. Så det bliver sådan en kæmpe eksplosion, der kommer fra den, og den lyser meget, meget, meget kraftigt i et kort tidsrum. Men derefter så sender den faktisk sådan en chokbølge af materiale ud. Og det, der så kan ske med det her chokbølge, det kan faktisk få små brintkerner, hvis de ligger, de kan blive accelereret, når de bevæger sig hen over den der front, så får de ligesom et spark, og så kommer den ind og rammer en kerne af luftens molekyler. Og den skiller den fuldstændig ad, og der opstår, altså man kan sige, de bestanddele, som er i kernen, og som er med til at holde den sammen, de bliver simpelthen spredt, og man får frie partikler, for eksempel sådan noget som pioner, som er nogle ladede partikler, og de henfalder så til myoner, som så løber meget langt ned igennem atmosfæren, og som så henfalder igen. Altså man får sådan en hel række af processer. Og når nu de partikler de kommer ind, så er de ioniserede. De er ladede partikler, når de kommer hen. De er ladede, ja. Hvad betyder det? Jamen altså, det som er vigtigt i den her sammenhæng, det er, at de laver det her spor af ioner ned igennem atmosfæren. Altså den skiller simpelthen atomerne ad, sådan, så der kommer positive og negative ladninger, som så flyder rundt. Og de er så flyder måske rundt typisk 1 eller 2 minutter, før de så møder en negativ møder en positiv, og de så neutraliseres. Men det bliver hele tiden opretholdt af den kosmiske stråling, således at vi cirka har 1000 ioner per kubikcentimeter i atmosfæren. Og det er de her sådan, ladninger, som vi tror er vigtige for den kemi, der foregår i atmosfæren, og den kemi, som leder til skydannelsen. Og så tilbage til hovedspørgsmålet. Hvad betyder så det her for skydannelse? Jamen altså, der vil jeg så måske gå tilbage og sige, at når vi ser på skyer, og man forestiller sig, at dannelsen af skyer er velforstået, altså det skulle man tro, det var, men det er det rent faktisk ikke. Det viser sig, at en af de uløste problemer har faktisk været, hvordan kimen til skyer bliver dannet. Og hvad mener jeg med kimen? Ja, der mener jeg, at de bitte små støvkorn eller partikler, der skal være til stede for, at vanddamp kan kondensere og blive til en skydråbe. Fordi de skyer, vi ser, de er jo hovedsageligt, i hvert fald de lave skyer, dannet af små dråber. Og man har målt, for eksempel over Stillehavet, har man målt pludselig meget store skyer af de her bitte små partikler. Men de forhold, der har været på de steder, de har været sådan, at man ikke kunne forklare det med nogle klassiske mekanismer. Hvorfor bliver der pludselig dannet utrolig mange bitte små partikler? De er så små, så man ikke kan se dem, men man kan måle dem. Og det har faktisk været et mysterium, så der har faktisk været behov for en ny forståelse. Den basale fysiske mekanisme har ikke været forstået. Vi tror, og baseret på de eksperiment, vi har lavet, at netop ioner er med til at stabilisere dannelsen af de her bitte små molekyleklynger,
Jeg bliver nødt til at stoppe dig. De der molekyleklynger, er det samme, som vi kalder for kondensationskerner? Jamen, det bliver det til, fordi på det tidspunkt, jeg taler om, der er de faktisk meget, meget små. De skal faktisk vokse 1000 gange, før at de bliver til dem, som påvirker skyerne. Okay, de er rigtig små. Så de er rigtig, rigtig små, og de kan ikke ses overhovedet. Det kommer de ikke til på noget tidspunkt, men vi kan have måder til at måle dem. Og de eksperimenter, vi har lavet, der viser det sig, at netop den her ionisation er fundamental for dannelsen af de her små partikler. I et lukket tågekammer i kælderen under Danmarks Rumcenter har forskerne set, hvordan kosmisk stråling baner sig vej helt herned og danner små perlerækker af dråber på deres vej gennem den overmættede atmosfære i kammeret. Det er præcis sådan, Henrik Svendsmark mener, det foregår i atmosfæren, men mængden af kosmisk stråling ændrer sig hele tiden. Den kosmiske stråling, jamen den ændrer sig dels på grund af solens aktivitet. Og hvis solen er meget aktiv, så kan man sige, at heliosfæren virker som et skjold mod den kosmiske stråling. Så høj aktivitet betyder, at skjoldet er stærkt, så kommer der ikke så meget kosmisk stråling ind til jorden. Solen er det lysende centrum i vores solsystem. Dens magnetfelt, heliosfæren, som vi ser her danne den grønne ring, skærmer alle planeterne mod meget af den kosmiske stråling, der kommer fra rummet. Solen er jordens primære energikilde. Den er 1,5 millioner gange større end jorden, 15 millioner grader varm og en kraftfuld og utilregnelig størrelse, når den spiller med musklerne. Solens kerne er en stor fusionsreaktor af brint og helium i plasmaform under enormt tryk, og energien stråler ud fra dens indre, ud i de ydre lag og ud i solsystemet som lys og solvind. Solens ydre lag drejer rundt om kernen, men med forskellig hastighed og hurtigst omkring solens ækvator. Det går ikke stille af. Det skaber uro i solens magnetfelt. Magnetfeltlinjerne bliver strukket og slynger sig rundt om hinanden. Det giver nogle gange så meget kaos, at der sker voldsomme eksplosioner på overfladen. Det sker faktisk regelmæssigt med et interval på ca. 11 år. Det er også her, vi kan se de enorme solpletter. Derfor kalder vi perioderne med kraftig solaktivitet for solpletperioder. I de perioder, hvor der er høj solaktivitet, kan der ikke komme så meget kosmisk stråling igennem solens magnetfelt, og dermed heller ikke ned til os på jorden. Så når solen er meget aktiv, mange solpletter, så er der mindre kosmisk stråling på jorden, end når solen slapper af, så kommer der mere kosmisk stråling ind til jorden. Så det er en periode på cirka 11 år, men derudover så ændrer solaktiviteten sig også på længere tider. Og det er sådan for eksempel, at solens magnetfelt de sidste 100 år, den er jo mere end fordoblet. Den åbne flux fra solen, altså det vil sige, det skjold mod den kosmiske stråling, er blevet mere end fordoblet gennem de sidste 100 år. Og det betyder, at den kosmiske stråling har haft sværere ved at komme ind og ned i atmosfæren de sidste 100 år. Og vi kan gå endnu længere tilbage, altså så kan vi gå ud på 1000-årsskalaen. Der kan vi så se, at vi havde en periode, vi kaldte den lille istid, som starter omkring 1300 og frem til 1850, hvor det var meget koldt på hele jorden, og det er veldokumenteret. Og det passer lige præcis med, at solaktiviteten var meget lav i den periode. Solen er jo så en meget dynamisk medspiller, fordi den også hele tiden ændrer sit aktivitetsniveau, ikke? Jo. Men hvis den er ved at være på sit højeste, solaktiviteten, så skærmer den så for den kosmiske stråling. Ja. Og når der kommer færre kosmiske stråler, så er den kædereaktion, der sætter i gang, den er selvfølgelig lidt mindre, om man så må sige. Der bliver i hvert fald dannet færre partikler, som i sidste ende kan danne færre skydråber og resultere i færre skyer. Så det vil sige, at der er ikke... det er den måde, ja, det er præcis, den når frem til. Perfekt. Og det vi har talt om, det er sådan set hidtil, at det er solens aktivitet, der påvirkede den kosmiske stråling. Men hvis vi ser på endnu længere tidsskala, så er det faktisk,
skal vi sige, en galaktisk indflydelse på den kosmiske stråling. Og nu kommer